Six. Six to Heidi. Jordan. Anthony. 2.2. 6-2. I
32. Nå, okay. Jamen, nu så jeg bare, du gjorde det. Der kunne jeg også se ud. Til Heidi. Thanks. Til Heidi. Okay.
sagtens prøve det. Fire til Heidi. Seks. Tyve. Ja,
der var 4 sten. Så er det overstået den her sæson. Der var 4 sten. Thank you.
se. Seks. Og der var 12. Er der retfærdighed til noget, sagde du? Nej, det sagde jeg ikke. Nej, så brækker jeg ikke. Ja, jeg er rabat. Ja, lige præcis. Ja, der sker alt på sådan i byen. Det kan jeg da kraft. Man er ikke bare en klog. Man er selvfølgelig ikke billigere. Yeah.
4. Der var 4. Det er perfekt spillet. 10! Ja, jeg tænkte på, hvad der skulle ske derefter. Seks point. Yeah.
2. 9. 9. 9. Dommer 2. Right, chief. 8. Yeah. Ej. Stræk 1. Det kører godt. 2. Jeg lyste. 2. 0. 4. 4. 4. 4. 6. 10. 8. 12. Stræk. Bliver vi færdige på lidt tidspunkt? Det er lige så vidt, at jeg håber, det kommer på et tidspunkt. Eller kommer det her, man?
Ja, hvorfor ikke? 4. Distance udlæg. 34. Fantastisk. Ja. Det er
Og så er det